Du sælger jo ikke andet end drikke. Jo, jo. Hvad? Sælger drikkedukke klistermærker. Nej, hallo, sælger drikkedukke, og så kommer hun med reflekser. Ja, og så i unge, jeg skulle da også mappe og sådan noget væk. Og madkasser. Eller kommer til at mangle en drikkedunk. Eller en refleks. Nej, eller sådan, skal du bare, eller sådan Eller sådan noget værst. Sådan noget eller sådan noget. Sådan noget bier. Sådan noget skolehejs. Hvad skal du sådan noget? Danny, jeg anmelder dig for at lægge mig på Facebook. YouTube. Ja, okay, så skal du købe så meget telefon. Se en lang fingre. Prøv lige at gøre sådan her, Olga. Prøv at se, hvor langt det er. Det ligner fuldødkop på en prik. Det er lækkert. Det kommer ind på Facebook. Kan din mor se? At hvad? At det var, at du har fået sådan en fra Telenor. Nej. Dengang vi var med, hvor er du? Så